Det er da en dejlig start. Det synes jeg. Der er 15 piger, der stadig er på. Det er skønt. Der er lige 5, der er slået. Det går. Det går, ikke? Ja. Lea. Ja, det var bare lidt fjollet, sådan. Var jeg fjollet, eller? Ja, lidt. Han er for fjollet. I hans gang, du ved, der var sådan... Altså... Hvordan skulle han komme ind? Sådan helt stiv, eller? Nej, det siger jeg ikke, men altså, det var... Nej. Hvad er han for type? Vi tager blæseren først. Det ligner lidt en sofa. Det er, man kan ikke rigtig se, om det er skaterbukser, eller om det er sådan nogle, der skal være lidt stramme, eller om det er sådan... Det er cowboybukser, hvis du skulle være i tvivl. Tak for det. Men. Ja, når jeg ser på dig, får jeg jo lyst til at synge en lille sang. Så... Du kommer bare. Give it to me, baby. Hvad er det, du gerne vil have af ham? Jeg skal se lidt mere af dig. Det bliver jeg nødt til. Det får du lov til. Ja. Pernille. Jamen, du ser sådan lidt drengerøvsfræk ud, så jeg er tæt. Det er. Jeg vil gerne se lidt mere. Om du altid går i sådan en spraglet jakke, eller... Altså, jeg har jo hele sættet. Jeg har også bukserne. Mikkel, kan en date blive for romantisk til dig? Nej, det tror jeg ikke. Okay, godt. Pia, kig med her. Jeg er 22 år, og jeg studerer til serviceøkonom her på Erhvervsskolen i Lyngby. Jeg er meget social anlagt. Jeg er ikke særlig meget til lærere, der står og prædiker en hel dag foran tavlen. Jeg kan godt lide at komme ud i noget gruppeundervisning og sidde og være lidt mere social. Jeg har en drøm om at starte mit eget rejsebureau. Jeg har været ude som skiguide og elsker at stå på ski. Jeg elsker faktisk at gøre rigtig mange ting ude i sneen. Jeg elsker at cykle, og når det er røvkoldt, så foregår det ude i skoven på min mountainbike. Det fede ved at cykle er, at jeg kommer herud og får et afbræk for hverdagen, samtidig med at få tænkt nogle tanker igennem. De her betaler ikke sig selv, så jeg bliver også nødt til at knokle lidt. I min fritid arbejder jeg på Skjelmede Hotel som tjener. Jeg er meget service-minded, og det gælder også, når jeg har en kæreste. Det, at man sidder 2 mennesker, og det der stearinlys og god mad, det er bare det bedste, altså. For jeg er faktisk meget romantisk. Så hvis du tænder på en omgængelig cykelfreak med hang til romantik og levende lys, så er det da mig, du skal på date med. Skål! Så fik vi skåret lidt ned. Det må man sige. Det tror jeg ikke, du var romantisk. Ja, men sådan er det jo. Der er nogen, der ikke kan lide det, nogen kan godt lide det. Ja. Helle. Jamen, bare lige for at kommentere jakken. Det er godt sket, det er ikke lige vores allesammen smag, men jeg synes, det er super fedt. Det viser, at du har mod på at prøve noget nyt, og jeg arbejder selv som tjener. Ligger du også tit på en seng, hvor der er masser af stearinlys og roser og knapper helt ned? Altså, det vil jeg så sige, at jeg synes, det er super fedt, du er romantisk. Du må bare gerne tone en lille smule ned, altså for mig. Det er godt. Hvad er det mest romantiske, du har gjort på en date? Jeg har engang prøvet at komme med en rose i munden. Altså sådan... Mille? Jeg er helt vild med den der jakke, bare gerne have den. Jeg synes, du har et rigtig fedt syn på livet. Jeg synes, det er fedt, du sætter dig nogle mål med at starte dit eget. Det er meget voksent. Det synes jeg er fedt. Vil du være villig til at gå af med jakken? Må gerne prøve det. Vil du prøve jakken? Ja. Gentleman. Tak. Jeg skal lige prøve at stå her. Det føles stadig godt. Jamen, jeg klæder dig også. Behold du den på. Beklager. Der var jakken. Signe Marie. Ja. Du er så drenget til mig. Så jeg kan godt lide store, høje mænd. Og du er ikke så høj. Og jeg er selv rimelig høj, og jeg er også stor røv og sådan noget. Der sker... Det går sgu ikke, altså. Jeg må i fitnesscenter. Sjovt argument. Jeg slukker for dig, fordi jeg har en stor røv, men... Ja. Okay. Mikkel. Ja. Det, som dine venner fortæller, det tror jeg faktisk, det tror jeg, der er rigtig mange mænd, der har prøvet. Dit problem er bare, at dine venner fortæller det.
Der er ingen tvivl om, Mikkel, han er sgu en speciel fyr. Men han er også romantisk, og han er loyal, og han er sød, eller sådan. Han plejer at være loyal. Ja, han havde en kæreste på Fyn, og så var han så til en fest. Så fandt han sgu lige en anden pige. Og han kunne ikke lade være at se hende. Jamen, han bentede han ikke mellem de to piger. Han kunne ikke finde ud af det. Men Mikkel, han har simpelthen så meget kærlighed, at han elsker alle mennesker. Sofia, hvis I vil have en fyr med rigeligt af kærlighed at dele ud af, så er det Mikkel, I skal med det. Helt sikkert. Det er rimelig hård. Det må man sige. Ja. Altså, du får ikke lov at få 2 med nu. Nej. Vil du gerne det? Eller er det færdigt med det der? Jeg nøjes med den ene af dem. Okay, godt. Merete? Mikkel, jeg synes, at du virker mega sjov. Meget nede på jorden, det kan jeg godt lide. Derudover så synes jeg også, at dit ansigt især, det synes jeg virkelig, det er frækt. Meget pæne øjne. Hvad med det her med sådan de blide overgange mellem pigerne? Når man først har prøvet mig, så er der ikke andre. Mette? Jeg skulle også faldet ind på gangen, tror jeg godt nok lige indrømme, så jeg tror ikke, jeg skal dømme nogen her. Men hvis det er noget, du lover ikke at gøre, så vil jeg... Jeg lover. Så vil jeg gerne på date med dig. Så vil I begge to prøve at holde det. Ja. Mille? Jeg må nok smide i det her tilfælde jakken i ringen. Desværre. Ja, tak. Hvorfor? Fordi at der er bare noget ved den mentalitet, jeg desværre ikke kan forholde mig til. Jeg har aldrig nogensinde været nogen utro, og jeg kommer heller ikke til det. Desværre. Det vil jeg desværre. Så kan du få lov at beholde jakken. Ja. Tak skal du have. Så. Du kan lige så godt dreje den vej, fordi der står 2 piger, som gerne vil på date med dig. Merete? Ja? Hvorfor skal Mikkel tage dig med på date frem for Mette? Fordi at først og fremmest, jeg har ben selv, så du behøver ikke engang at løfte på mig. Derudover så tror jeg bare, vi kunne have en mega sjov aften. Du virker som en, der har humor. Det har jeg også selv. Hvorfor får Mikkel det sjovere på daten, hvis han tager dig med frem for Mette? Altså, nu kan jeg rigtig godt lide med det, men jeg synes fandme selv, jeg er sjovere. Det må jeg nok få lov at sige. Mette? Ja, jeg har også nogle rigtig flotte ben, som jeg godt kan gå på selv. Og så skal du tage mig med, fordi at, jeg tror, vi får det rigtig sjovt og hyggeligt, og jeg er meget sjovere end dig. Så selvfølgelig skal det være mig. Jamen, begge piger har ben at gå på. Det er jo meget rart, ikke? Og så påstår de begge to, at de er skide sjove. Virkelig morsomme. Det er skønt. Okay. Du skal ned og slukke for den ene af pigerne og tage den anden med her. Ja. Det er faktisk meget sjovt. I matcher. Ja, det er sådan en blomster, jo. Ja, det er sådan en blomsterbutik. Ja. Godt, jamen, så har I da et eller andet, I kan starte med at snakke om, og resten må I finde ud af. Ved I hvad? Gå ud og hygge jer. Tak skal du have. Ha' en fantastisk dag. Tak. Jeg valgte Merete, fordi jeg tror, hun er en pige med god humor, og der skal ske lidt. Så ser jeg med den her blomstrede jakke, og så tænker jeg bare, yes, mand, det er lige noget for mig, det der. Hun har lidt det der seniorit der. Ja. At Mikkel, han har været om, så det betyder ikke noget for mig. Hvis jeg nu skulle være så heldig at score om 100%, så vil han aldrig nogensinde røre en anden pige med en ildtang. Det er en rigtig sjov date, det her. Altså, vi griner af de mindste ting. Han er simpelthen bare så nem at snakke med. Det er fantastisk. Der er helt klart en gnist mellem mig og Merete. Mikkel, han er et godt stykke kød. Det er han. Der er helt klart kysspotentiale i Merete. Ja, det må vi også se på senere, ikke? Det er første date, så nu tager vi lige stille og roligt. Men Mikkel, han kunne godt være en type, som jeg godt vil kysse med. Ej, du forkerte mig. Dagens mand må gerne have en rigtig stor, lækker, maskulin hånd. Jeg synes, at mænd i uniform er meget frække. Hvis dagens mand er en rigtig mand, så kan jeg bare lugte, og så er jeg tændt. Piger, kan I godt lide mænd i uniformer?
Jamen, så kig mod trappen, fordi her kommer dagens mand. Hej piger, jeg hedder Mikkel. Hej Mikkel. Velkommen til. Ja, tak. Dejlig velkomst, ikke? Jo, det må man sige. 18 piger, der siger jo, hvorfor ikke? Hvad er det for en uniform? Det er en skorstenfejeruniform. Sejt. Så har man set sådan en med, hva'? Lad os lige starte herovre. Lisa. Jamen, du ser rigtig sød ud. Det er en meget sjov uniform. Jeg har ikke lige set en skorstensfejer før, men den er da rigtig fin. Hvad med det der inde i? Jeg ser også rigtig godt ud. Så jeg er i hvert fald ikke slukket endnu. Fint. Jamen, jeg synes, du ser rigtig godt ud. Nu er jeg nu mest til politiuniform, det må jeg indrømme, men det kan altså også godt gå an. Det kan noget? Ja, det kan noget. Hvad kan det? Jeg står allerede og... Du står hvad? Det er ikke blevet knæene jo. Renser du tit skorstenen hos kvinder? Det hænder. Ja? Det hænder der. Har du nogensinde scoret på uniformen? Det har jeg. På arbejde? Ingen gang. Ikke en overlov. Line? Ja. Jamen altså normalt, så er jeg altså også sådan helt, når der er mænd i uniformer, men der går sgu lidt for meget H.C. Andersen over det der. Og jeg er desværre blevet for gammel til at høre eventyr. Karolina? Ja, lukket. Jeg troede faktisk, du kom ned i tryllekunstnerkostyme. Og det var derfor, at jeg slukkede. Så desværre. Okay, fortryder du noget? Ja, det gør jeg, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Sådan der. Ja. Okay, jamen jeg er da ked af, at så overflasken piger slukket. Det gør ikke noget. Mikkel, du kan faktisk godt lide noget, der er sådan rimelig kvindeagtigt. Er det ikke rigtigt? Jo. Piger, det kunne være, at I kunne dele en hobby. Jeg er 22 år, bor i Grenaa, og så spiller jeg fodbold. Jeg har spillet fodbold, siden jeg var 8 år gammel. Der var engang, jeg troede, jeg skulle blive professionel fodspiller. Men så må jeg sgu indrømme, der gik sprutterdamer i det. Så er der øl, drenge! Det fede ved at spille hyggefodbold, det er, at man er sammen med venner og får en øl. Så en skål. Mine venner betyder helt vildt meget for mig. Så nu kan jeg slet ikke undvære mine ugenlige hyggetimer. Men jeg har også en mindre maskulin side. Jeg bruger rigtig mange penge på tøj. Og jeg kan sagtens bruge mange timer på at stå i omklædningsrum. Mine venner, de deler heldigvis den her tøsehobby. Og så skal vi ud i weekenden. Men det er ikke altid, at jeg kan få lov til at gå mit udseende. For til daglig er jeg nemlig skorstenfejer. Det fedeste ved skorstenfejer, det er, at der ikke er en chef til at koste rundt med mig. Det var lidt et tilfælde, at jeg blev skorstenfejer, men det endte med at blive mit drømmejob. Som skorstenfejer skal man ikke være bange for at blive alt for skidt. Jeg går aldrig nogen steder uden mit arbejdsjern. Hvis du tænder på en dirty popdreng, så er det mig, der smukker det. Sådan. Ja. Det ser sgu stadig rigtig godt ud. Ja. Det synes pigerne åbenbart også, du gør. Der er 11 piger tilbage. Ja. Og du er kommet med noget nyt tøj. Ja. Yes. Rikke. Du er så sød. Jeg elsker dit tøj. Jeg elsker dit tøj. Jeg elsker den blazer. Magnifik. Så flot. Fodbolddrenge. Pille. Så får man bare ikke noget bedre. Jeg synes godt nok, du er sød. Og så det der med tøj, altså, det findes bare ikke noget bedre, end at have en kæreste, man kan shoppe med. Altså... Er Rikke din type? Det er hun helt bestemt. Michael? Jamen, jeg tænder på en dirty popdreng. Så er den ikke længere. Du har god stil, og ja. Du er sådan lidt mandig med skæg og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Signe Marie? Nej, der er for meget metro over dig. Metroseksualitet, jeg er ikke til det. Bare det, du siger, at du er en dirty dreng, men du prøver lige popdreng ind over. Det der pop, det skal streges over med en tyk, fed tus, altså. Jeg er til sådan en kort
mørkhårede fyre, og gerne lidt store i det, og lidt brutale. Og du er sød, og man har lyst til at gå og æde dig, eller sådan noget, og det går ikke. Mikkel, når du, eller hvis du nu tager piger med hjem, hvordan reagerer de så på, at du bor sammen med en kvinde, du elsker? Her bor min gode ven Mikkel, som er 22 år, sammen med sin mor og far. Kom med. Dette er familiens vaskemaskine, hvor Mikkels mor vasker hans tøj. Dette er Mikkels seng, som hans mor redder. Og det her, det er Mikkels gulv, som hans mor støvsuger. Og her er Mikkels skab, hvor hans mor hænger hans tøj op. Så er vi nået til familiens køkken, hvor Mikkels mor laver alt hans mad. Så hvis du er en ægte husmor, så er Mikkel fyren for dig. Der faldt lidt piger frem, der er 4 tilbage. Kan du lide, hvad du ser? Det kan jeg i hvert fald. Det er godt. Marian. Du ligner jo en omvandrende sexbombe, altså. Hold kæft, det gør det godt nok. Det er skæg. Normalt er jeg ikke til skæg, men du har eddermane med barberet det flot. Det er en flot form. Altså, det er frækt. Det er rigtig frækt. Det er det. Men, det er sexet skæg. Ja, men sexet, og så bo hjemme hos mor. Der må jeg altså stå af. Hvorfor? Jeg får klager over, at der bliver skrædet for højt og sådan noget. Det holder ikke. Det holder ikke. Rikke? Ja? Er det stadig dejligt? Ja. Jeg har en announcement. Jeg bor også hjemme, så... Hey! Det kan jeg ikke tillade mig at slukke på. Så kan I jo tage derhjemme og larme. Ja. Jamen Mikkel, jeg synes, du er super lækker. Du må gerne rense min skorsten og læse lidt H.C. Andersen for mig. Så skal jeg nok ryste din bud. Helle. Lige da du kom ned ad trapperne, der tænkte jeg håber, han spiller fodbold. Og så er din lykke gjort. Lige præcis. Jeg synes, det er super fedt, du har en mor, der vil gøre alt for dig. Og jeg har ikke noget imod at vaske tøj og lave mad, det er jeg så god til. Altså. 4 kvinder tilbage, som du måske en dag kan hive med hjem til mor. Ja, det er ikke dårligt. Nej, skal jeg udvælge dig 2 af pigerne, som du så lærer lidt bedre at kende, så skal du simpelthen ned og slukke for resten. Tak. Sådan. Der har vi Pernille, der har vi Helle. Pernille, Ja. hvorfor skal Mikkel tage dig med på date? Får det hyggeligt, og vi skal nok kunne snakke sammen, og vi skal have lidt god mad, og det er bare fordi, vi skal hygge os. Tror du ikke også, det kan blive hyggeligt sammen med Helle? Helle. Ja, det havde hun ikke nogen kommentar til. Ja, jeg er ved at være lidt sulten, så jeg synes egentlig bare, det skal tage at komme afsted. Ja. Hvad har du som Pernille, ikke? Jamen altså, vi er jo 2 forskellige typer. Altså, jeg er mørkhåret feminin, men jeg er også nede på jorden, altså jeg elsker at se en fodboldkamp. Det ved jeg ikke. Altså, jeg har hele pakken, længere er den ikke. Du får lige lov til at stille pigerne et spørgsmål. Vil du gerne spørge mig? Hvis I skulle skrue mig, hvad for en slags mad vil I så lave? Noget eksotisk, tror jeg. Okay, yes. Helle? Jamen, hvis det skulle være lige nu, så vil jeg lave den ret, jeg fandt på sidste gang, som var en ovenbagt kylling med dadler og stegt bacon med lagt på bruger med en grov pastasalat med lidt forskelligt lækkert. Sådan god mad. Helle har opfundet en helt ny ret, ja, som du kan få lov at smage, hvis det er. Ellers så herovre, der er lidt sydfrugt, lidt lækkert. Så synes jeg bare, du skal gå ned og slukke for den ene, og tage den anden med heroppe. Mikkel? Ja. Hvorfor blev det Helle? Jeg synes, vi har stået og flyttet lidt under hele showet. Så. Var det med det samme, du så? Det var det, ja.
Okay, hvad er det ved Helle, som gør, at... Det er bare det der brune look. Det brune look? Ja, det må jeg sige. Okay, jamen... Så må du hellere tage det brune look under armen, og så gå ud og se, om det brune look kan sige noget fornuftigt over en dejlig middag. Det tror jeg, hun kan. Det tror jeg også. Kan I have en fantastisk aften? Jo, tak. Pigerne her, de har åbenbart ikke noget problem med navnet Mikkel. Og den sidste, han valgte en lidt mere tillukket model end Pernille, der prøvede at sælge hele pakken på den her måde. Men sådan kan det gå nogle gange i Dagens Mand. Til gengæld så kan du møde Pernille og alle de andre piger inde på Dagens Mand, TV2.dk. Vi ses. Det mest iøjnefaldende ved Helle, det er den mørke farve, hun har, synes jeg. Så det mørke hår, det kan jeg godt lide. Det frækkeste ved Mikkel, det var helt klart hans øjne. Og så lignede han var en fodboldspiller. Først og fremmest så håber jeg, at vi får en rigtig dejlig aften. Og så måske et lille kys senere hen. Jeg vil super gerne høre lidt mere om ham. Så det glæder mig til. Mit indtryk af Helle, det er helt klart, at hun er meget nede på jorden og begge ben i næsen og ved, hvad hun snakker om. Lige nu vil jeg nok sige, at der ikke er den store gnist fra min side, men nogle gange skal man også lige give det en chance. Jamen, hvis Helle hun var en skorsten, så skulle hun have hele turen. Når Mikkel og jeg vi er færdige med vores date, så bliver der nok ikke noget kys fra min side. Jeg vil ikke udelukke, at hun får et kys. Tak. Ja, i lige måde. Så må vi lige snakkes ved. Ja, helt sikkert. Godt, hej. Så tager vi den derfra. Har du Danmarks største stemme? Prøv vores online audition på vtv2.dk. It's like living with a volcano. You're just waiting for it to erupt. Ja, der er tale om PMS, og hver 20. kvinde får ekstreme symptomer. I got so depressed.